velkommen til video på Troxy Plays kanalen sammen med Jonas og kom. Ja, Jonas. Er du på skal vi lige over på skibet? Skibet? Ja, og vi spiller på Freakable. Nej, ja. Det er et skib, som Tobias ikke kan finde ud af at lave parkour hen til. I know. Oh my. Ja. Skynd dig hen til skibet. Vi skal bare derhen først. What? Allerede first kill. Jeg kan lave DSR. Skal vi skynde os tilbage? Nej. Her, værsgo. Og her. Nej, giv mig den der enchanted bow, please. Ja. Kan tage veksle. Forkert. Og TNT. Den har jeg her. Og så skal vi gå ind og hugge. Skal vi gå ind og lave det der DSR? Hvad er det der care package? Hvad gør det? Kom så herud. Kom herud med den. Jeg er bange for at ikke når det. Okay. A special moment. Du kan hoppe for trappen. Du kan hoppe for trappen. Op for trappen her, og så kan du hoppe ned. Jeg tænkte faktisk på at lave det. Ja, meget masser af. Altid kig over alt. Sådan der. Fuck, det havde været nederen, hvis jeg faldt ned. Lad være med at stå på den der blok, så sporter der. Det der ikke kan jeg ikke gøre. Skal vi lige have halvdelen af maden? Det ligger ind i chesten. Okay, parat. Var det der jump, som Tobias ikke nåede? Ind til care package. Det sætter vi her. Du tager en mic, og så siger du, hvad det er. Så imens går jeg herover og tager den her chest. Der er 5 blok TNT, og så flint and steel. Jeg tager flint and steel. Så er bare TNT. Okay. Sådan der. Vi er 9 blok der TNT. Kom med, vi skal lige spawn nu. Så skal vi... Så creater jeg sword til dig. Så creater jeg DSR til mig selv. Og så bliver vi bare i sport, ikke? Fordi der kommer snart refill. Jeg har droppet den der. Jeg vil gøre mig usynlig i deathmatch. Jeg går lige her. Jeg går lige op, så kan du holde. Hvor fanden gik du hen? Jeg gik lige op ad tårnet, fordi jeg skulle bare lige se, hvad det var. Sådan der. Det der. Jeg kommer ned nu. Sådan der er jeg nede. Ja, jeg er bagud. Jeg tjekker bare lige. Ja. Tjekker om der er noget. Jeg går lige over til det andet tårn. Nej, lad være. Der er 3 sekunder til refill. Jeg håber virkelig, vi finder noget ammo til dig. 5 minutes. Så der er 20 sekunder tilbage til refill. Og vi har en lille sådan der noget, Jonathan,
Hvad skal vi tale om? I don't know. Vi kan lave 4 spørgsmål til det der firkant halløjs. Ja, jeg tænker på en firkant nu. Eller en trekant. Nu har du lige sagt det. Okay, er det en trekant? Nej. Der kommer en dirguy. Oh no shit. No, nej. Du dør ikke. No shit, hvorfor lander jeg ikke på vandet? Chips. En kan overleve. Nogen kan overleve. Det kan jeg ikke. Jeg skal fuldt der bare. Nogle er pro til PvP. Det er jeg ikke. Jeg ved Så sørgeligt. Så kan vi lege lidt rundt. Skal vi lige komme over og clean up? Hvorfor tager du ikke din armor af? Koster chips. Jo. Åh. It's a win. Mit 6. win på det her map. Ja. Det var alt for den her gang. Det var et game, som vi fik. Og det som undskyldning for, vi ikke har optaget i så lang tid. Er det rigtigt? Ja. Server IP nede i beskrivelsen. Eller så er den mc.freakville.net. Husk at subscribe. Og Husk at like. Og så... comment. Ja. Ja, og... Ja, men Jonathan, du har sagt 3 spørgsmål. Vent. Har jeg det? Ja. Har jeg stadig 3 spørgsmål tilbage? Ja. Slutter den på vinkel? Nej. Slutter den på trekant? Nej. Det starter med R. R. Rektankel. Rombe. Rombe. Nej. Nå. Nå, men det var alt for den her gang. Og I må undskylde for os en aktivitet. Og det var den lille survival video, vi fik fra os to af. Næste video kommer sikkert også ud i dag. Og det bliver noget Vampires. Troxy runder ud. Ja, ud af hytten der. Det der. Ja, jeg tror bare, vi stopper her. Ses. Bye bye.